Hej. Her kommer der en inspirationsvideo til din indspilstræning og til hvordan du kunne angribe dit indspil, når du er omkring green, men har brug for et højt indspil. Det som jeg synes der er rigtig vigtigt, når vi slår de her indspil med lobridgen i hånden, vi skal have højt op og flyve på et lille kortslag og til at stoppe hurtigt, det er boldkontakten. Og hvad er nøglen til boldkontakten? I min verden så er nøglen til boldkontakten, det er vores angrebsvinkel, altså hvordan vi svinger køllehovedet ned mod bolden, og hvordan vi så svinger køllen igennem træffet. Hvis vi kigger her, så starter vi med at se lidt på opstillingen. I kan alle sammen se, at jeg står en lille smule tæt på bolden. Det gør jeg for at kunne påvirke nogle parametre, vi kommer til at snakke lidt om her. Til at starte med, når man kigger på billedet til højre, så det jeg går rigtig meget op i, når man skal slå et indspil, det er det jeg kalder skaftplan. Man kan se, at jeg har slået en streg igennem en grøn streg gennem skaftet her. Det er fordi, det er den vej, jeg godt kunne tænke mig at svinge køllen, når jeg starter tilbagesvingsbevægelsen. Grunden til, at jeg gerne vil svinge køllen her i skaftplan, det er, at jeg synes, det maksimerer vores chancer for at få en god boldkontakt, fordi vi har en god chance for, at vi kommer til at slå ned på bolden, og kan svinge igennem boldtræffet, uden at vi kommer til at skovle bolden. Det som mange handicapgolfere oplever, og tit gør, når man vil have bolden i luften, det er, at man kommer til at svinge skaftet, det jeg kalder herind bagved. Når vi svinger tilbage, det gør, at køllen kommer for fejende ind til bolden, og det gør tit, at vi kan kante den lidt, så den flyver af pommeren til, eller man kommer til at skovle ind under den, så den næsten ikke kommer nogen vej. Men når jeg nu starter mit tilbagesving herover til højre, så kan man se, hvordan skaftet her fuldstændig bliver på den grønne linje. Køllehovedet også. Jeg har egentlig roteret kroppen tilbage her. Det er ikke noget, hænderne har slet ikke lavet noget. Det er kun kroppen, der har roteret tilbage. Jeg har bare holdt stort fokus på at få skaftet til at blive i samme position i tilbagesvingen. Springer over på det venstre billede her engang. Som man kunne se lige før jeg svinger, trykker jeg hænderne lidt fremad. Det er igen for at lave en lille smule læn på skaftet, fordi vi gerne vil ramme bolden i en nedadgående bevægelse. Så svinger jeg tilbage igen. Prøv at lægge mærke til, hvordan det er kroppen, der skaber tilbagesvinget. Kun en lille bitte smule bevægelse i hænderne. Det er ikke det store, det er altså hovedsageligt kroppen, der skaber den her bevægelse. Nu har vi så fået svinget tilbage her, og vi skal til at starte nedsvinget. Når jeg så skal starte nedsvinget her, så er det vigtigt at sige, at køllen er kommet tilbage i skaftplanen, nu skal vi så ned og ramme den. Det vigtigste, der så skal ske her, når man skal til at svinge fremad, det er, at det stadigvæk er kroppen, der driver bevægelsen, og det er overkroppen, der roterer fremad. Det må altså på ingen måde blive hænderne, der bare starter hele nedsvinget og flipper ind under bolden. Så vil vi typisk komme til at slå ind under den, og bolden vil ikke komme nogen vej. Fjerner vi lige alt farveladen en gang. Prøver vi at starte til højre her, der vil man kunne se, hvordan det er kroppen, der roterer fremad. Vigtigt her, at det er kroppen, der skaber nedsvinget. Så hvis vi kigger til højre igen, så ser vi, hvordan det er kroppen, der skaber hele nedsvingsbevægelsen her. Der er ingen bevægelse i hænderne sådan set. Det er kroppen, der roterer igennem ind til impact. Og så når vi rammer den, så er det vigtigt, at kroppen stadigvæk roterer videre. Sådan der. Så kan vi se, hvordan bolden popper lige op i luften. Sådan der. Kigger vi til venstre en gang, så er det endnu mere tydeligt at se, hvordan det er kroppen, der roterer. Slet ikke noget med hænderne gør noget herinde igennem. Hænderne stille og roligt strækker sig ud, men ikke noget med, at de så flipper hen, fortsætter med at rotere igennem med kroppen. Det er rigtig vigtigt det her med, at man fortsætter med at rotere igennem, ellers overtager hænderne, så er der for meget fart i køllehovedet, og så flipper køllen ind under bolden, kommer absolut ingen vej. Så det er rigtig vigtigt det her med at huske at rotere igennem. Som en lille sidste detalje, det man kan se, det er, at slagfladen, hvis vi kigger på det højre billede, peger lige op i luften. Det er vigtigt her, at man ikke ligesom på de lange slag skal rotere armene igennem, altså release køllen. Her hvor vi normalt lader højre hånden rulle rundt ind igennem impact for at få lukket slagfladen. Når vi står med de her chip, så må slagfladen meget gerne være en lille smule åben ind igennem boldtræffet. Det gør, at bolden springer lige op i luften. Vi kan se her på det venstre billede, hvordan den springer lige op i luften. Det var lidt inspiration til, hvordan man kan angribe et lille kort indspil, der skal flyve lidt højt. Man er selvfølgelig altid velkommen til at kigge ind i shoppen og booke en tid, hvis man skal have lidt hjælp til at finde ud af, hvordan det bliver lidt skarpere. God dag alle sammen, og god tur på golfbanen.